Hej så sammen, damen her, og i dag vil jeg gerne fortælle jer omkring, hvordan det var at være på, hvordan det var at være den første dag i universitetet som studerende. Og den første dag så skulle vi mødes sammen med nogle andre studerende, som også skulle på den universitet der, hvor at vi gik i nogle forskellige studiegrupper. Og i mit tilfælde så var jeg jo i softwareingeniørgruppen, så dem skulle jeg finde sammen med. Og ja, vi spiste morgenmad, og så sang vi en sang, og så blev vi introduceret til studenterhuset, som var lige i nærheden. Og så gik vi i tur i de forskellige steder omkring Aalborg. Der blev vi så introduceret til Transformator, til Nordkraft og koncertsted. Jeg kan ikke lige huske, hvad det hed, men det ligger også i Aalborg. Og da vi tog derover, så eller da vi tog rundt omkring Aalborg, så blev vi også mødt af de der forskellige partier. Det var den gang, hvor vi så hvor der var valg og sådan noget der, valgkampagne og sådan noget. Så den blev vi også introduceret til, og vi gik bare videre hen til et koncertsted. Hvor vi hørte noget jazz, som jeg også godt kan lide, og så blev vi introduceret til borgmesteren og formanden for studentersamfundet og studenterhuset. Og så bagefter kom der en egentlig sjov indslag med Teletubbies, og det grinede alle sammen af. Det var meget sjovt. Det skal I glæde jer til, når det kommer i hvert fald. Men de efterfølgende par dage, så blev vi introduceret til vores tutorer, eller vejledere, som hjalp os med at finde rundt i uddannelsesstedet. Og jeg må indrømme, det er selv for dem var det svært at finde rundt på stedet, og det var det også for os, så vi vidste ikke, hvor de forskellige ting var henne, så vi gik lidt rundt omkring og fandt ud af, hvor de forskellige ting var henne, f.eks. kantinen og brevkasse, vi har for rummet, for grupperummet, og så de forskellige sekretærer for de forskellige steder, og dem skulle vi så lige finde rundt ordentligt i hvert fald, og det er først sådan for en uge siden, vi har ligesom decideret fundet ud af, hvordan det fungerer. Desværre så havde jeg ikke optaget noget fra den dag der, og det var også nok fordi, at jeg helst ikke ville have, at folk skulle komme ind på videoen. Ikke fordi, at jeg ikke ville have dem til det, men jeg tror ikke selv, de ville have haft kommet med på videoen og så lagt dem ud på internettet. Så i hvert fald, det ville jeg helst have undgået. Og så desuden, så kan I altid se det med jeres egne øjne, så når I en dag bliver studerende, i hvert fald på Aalborg Universitet. I hvert fald, da vi skulle lave vores P0-projekt, altså den allerførste projekt der efter i den efterfølgende uge, tror jeg det var, der skulle vi så have nogle forskellige forslag til, hvad vores projekt skulle handle om. Og vores overordnede emne var, hvis computer er svaret, hvad er så problemet? Eller sådan noget, den stil i hvert fald. Og her der tog vi så udgangspunkt i ATS, eller ikke TDC, Stofa, hvorfor de havde udgivet en dårlig krypteringsform. Og det skulle vi så undersøge, og derfor undersøgte vi alle de forskellige krypteringsformer, hvilke nogle der var de bedste der. Og så skulle vi komme med vores konklusion. Det er ikke ligesom HTX. Det er lidt mere avanceret i det. Men alligevel så skal man skrive næsten lige så meget som før. I hvert fald ikke den første P0 der, men i P1, altså den efterfølgende der, der skal man så skrive omkring de 100 sider der, tror jeg. I hvert fald, og det bliver også mere avanceret på den måde. Og i mellemtiden, vi har de her projekter, så skal vi også lære nogle forskellige ting, for eksempel programmering i vores tilfælde, og linje algebra. Og det var sådan meget nyt for os, men alligevel så kom vi igennem det. Og det lærer vi jo stadigvæk, men alligevel, det bliver hele tiden bygget ovenpå. Så hvis man ikke er med på, hvad det foregår, så skal man virkelig have hjælp til at, de forskellige ting. Ellers så skal man læse meget grundigt i bogen. Og det er altså på, bogen er på engelsk, men kurset er på dansk, så det er fint nok i hvert fald. Men det kan godt være, at det i nogle tilfælde, så bliver kurset på engelsk. Det ved jeg ikke, men jeg har i hvert fald hørt om, det vil blive, så det skal jeg også lige bide mærke i hvert fald. Men ellers er jeg nået op til P1 nu, og vi bestod alle sammen i P0 i hvert fald. Det var ikke sådan, at det var vigtigt, fordi at man skulle lære, men det er i orden, hvis man fejlede i P0. Det eneste, man skulle gøre, det var bare ligesom at lære sin fejl, og det var også nyt jo, så derfor hed det også P0. Så det var ikke en rigtig projekt, vi skulle lave, men det var en øvelsesprojekt, hvis man kan kalde det på den måde. Men nu er det P1, og nu skal vi så lære de forskellige programmeringssprog, og så bruge dem i praksis nu. Her der lærte vi så programmeringssprog C, og der skulle vi så bruge programmet C til at eller programmeringssprog C til at lave et spil for eksempel, eller en programmere en eller anden form for plagiats kontrol, eller undersøge noget omkring musik og så videre. Det kunne man så selv vælge, hvilken man vil have, og det bliver man så inddelt i de forskellige grupper der. Og det bestemmer man sig selv, hvad for en man vil vælge, og så kan man inden for den gruppe der blive inddelt i nogle flere grupper.
Man må højst være 7, og jeg synes faktisk, det er fedt nok, fordi at jeg vil helst ikke være i en gruppe på 4, eller gruppe på 1, eller 2. Jeg vil helst faktisk være på 7, fordi jeg synes, det kommer til at blive en rigtig godt samarbejde, man laver så på den måde. Men ellers så, nu ved jeg i hvert fald, hvordan det fungerer, så håber jeg, at I kunne bruge det her til noget. Og hvis jeg har nogle spørgsmål, så bare stille dem endelig ned i kommentarsektionen. Og så langt er jeg i hvert fald nået til lige nu. Så nu prøver jeg i hvert fald at følge med, hvad der sker i de her uger, og hvor langt vi når i P0, eller ønskelig P1. Og jeg mener, at vi skal være færdige til januar måned, og det er meget lang tid lige nu. Men jeg skal nok prøve i hvert fald at komme med nogle videoer imens i hvert fald. Så vi ses.